Jeg sidder her ved en Hener dekupørsav, og jeg vil gerne vise, hvordan man skifter klingen. Før jeg gør det, skal jeg sikre mig, at der ikke er strøm til maskinen, så den ikke begynder at save mine fingre eller andet. Det er hermed gjort. Klingen sidder fastspændt mellem to kæber, som er fastholdt under og over landet her. For at få løsnet klingen, sidder i spænd i øjeblikket, så på den her dekupørsav sidder et lille håndtag, som jeg kan slække. Sådan der. Og så bliver klingen løs. Så er der en skrue her, som jeg skal løsne, før at jeg kan få de to kæber, som holder klingen, ud. Skal lige have lidt mere. Måske skal jeg lige løsne bagtil her. Sådan. Nu kan i hvert fald komme ud. Nedenunder sidder der et lille værn, og så sidder kæben fast i en lille fjeder. Sådan her, så kan jeg så trække den ud. Her har jeg så to eksempler på, hvordan at kæberne kan se ud. Enten med en fingerskrue, eller med en lille skrue, hvor jeg skal bruge en nøgle. Og det vælger jeg så, det er den underste. Den løsner jeg her. Og den anden kan jeg sådan set godt løsne med fingrene. Så kan jeg skifte klingen. Og når jeg sætter klingen i, skal jeg være opmærksom på, at tænderne skal pege nedad. Og det kan jeg mærke ved at køre fingeren henover. Jeg kan mærke, at den her vej er nedad. Så jeg starter med den underste kæbe. Sætter den i her. Og spænder med nøglen her. Det er det vigtige at få den lige i spidsen, så at trækket bliver ens. Og så den øverste kæbe her, der skal jeg være opmærksom på, at det er skruen, der går ind og låser og spænder på selve klingen. Sådan der. Så er jeg så klar, så sætter jeg den ind i fugen her, ned i, lige trykker på fjederen, får den til at klemme fast i holderen, trækker værnet op, skubber her. Sådan. Nu sidder den i hakket. Så før jeg gør noget, så spænder jeg lige skruen her. Den her skrue skal ikke strammes helt. Den skal sidde sådan, at kæben lige kan bevæge sig en lille smule. Det kan den nu her. Det er fordi, der er vibration i maskinen, og tingene skal kunne give sig, ellers så ryster klingen løs. Så spænder jeg håndtaget her igen. Sådan der. Så mærker jeg lige en gang. Ej, jeg skal nok lige spænde lidt ekstra her. Sådan. Så kan jeg prøve at sætte strøm til igen. Og lige tænde en gang. Så kører den fint. Så er klingen skiftet.